Kloning! Kloning, det er navnet på vores emne, for vi har nemlig en super fed evne for at fortælle jer viden, så I kan huske kloningstiden. Kloning! Kloning er kopiering af celler, dyr eller mennesker. Det er i hvert fald noget, vi elsker. Kloning! Genetisk er du en blanding af mor og far. Kloningen er kopi af mor og far. Så vi håber fandme, du er klar. Kloning er skam ikke noget nyt, og det kommer ikke til at blive nyt. Der findes to former for kloning. Naturlig og kunstig kloning. Det forstår du, ikke? Naturlig kloning er når naturen kloner sig selv, og mennesket ikke skal spille en held. For eksempel enægget tvilling, det bliver helt ens. Kunstig kloning er når mennesket skal spille held, og naturen har brug for hjælp. Emnet er nu forklaret, så vi håber I har fået plaster på